Jeg spiller Bjørn, som er sygeplejerske, og som, som passer på Harald, som bliver spillet af Bjørn Henriksen. Hjemme i hans hus, hvor han ligger i en form for koma, så flytter Bjørn nærmest ind og ja, passer ham gennem hele julekalenderen. Jeg tror, han er lidt sådan en enspænder, som godt kan lide at gøre lidt ekstra ud af sit arbejde. Så udover at han ligesom er sygeplejerske og vasker og ordner og sådan noget, så kan han også godt lide at læse højt for Harald, eller spille musik for ham, eller snakke med ham. Så føler han ligesom, at han gør lidt ekstra. Og han er der måske også lidt længere tid, end han egentlig burde være. Og så har han måske sådan, han er måske lidt naiv og har lidt dårlig situationsfornemmelse, så han måske bliver lidt akavet en gang imellem. Og så tror jeg gerne, han vil... Jeg tror gerne, han vil være sådan rimelig klog og indsigtsfuld og vidende, uden han måske rigtig er det. Og jeg tror, han synes, det er meget spændende at være hos Harald, som jeg bor i et hjem fyldt med bøger og arkeologiske fund. Så jeg tror, han ser lidt op til Harald og vil måske gerne være lidt så sej som ham. Det var meget sjovt at lave noget sådan lidt længerevarende. Det er første gang, jeg har sådan en mere gennemgående rolle. Og så er det jo sjovt at spille sammen med Bjarne, og det var sjovt at spille sammen med børnene, som jeg jo har haft meget med at gøre, fordi de kommer meget ind og ud af det hus, fordi de går igennem den der kamin der. Så det har jeg nydt meget. Har du selv en favoritjulekalender? Som barn, kan jeg huske, jul på slottet var helt magisk. Og Nissebanden, især Nissebanden på Grønland. Fordi der var jeg en alder, hvor jeg ikke tror, jeg kendte helt forskellen på virkelighed og fiktion, men det der, hvor det var sådan en verden, man tror eksisterer. Og den synes jeg var ret fed. Og jeg så også Nissebanden igen for få år siden, og det synes jeg stadigvæk, den fungerer virkelig godt. Og både sjov og kan ses både børn og voksne. Lidt ligesom jeg også tror, den her kan. Og så senere, så blev det Pyrus. Altid jul, altid nisse, altid julemand. Der var jeg fan. Jeg klædte mig ud som Pyrus, lige snart jeg kom hjem fra skole, så tog jeg mit nissetøj på og min Pyrus-hue på, og så var jeg Pyrus. Og så... Jeg har ikke set så meget julekalender som voksen. Så blev det voksenjulekalender, The Julekalender, ser jeg nærmest hvert år, som adventskalender. Juletestamentet. Ja. Hvordan skal du fejre jul i år? Skal jeg med min familie. Helt traditionel dansk jul hjemme i mit barndomshjem. Med and og brunkartofler og rødkål og danser med juletræet. Hvad skal der til for dig for at komme rigtig i julestemning? Altså, når det er rigtig jul? Julen den er meget nostalgisk. Så når jeg er i mit barndomshjem med min familie og pynter op med det samme julepynt, som det jeg pynter op med som barn. Og finder, vi har gemt alle de gamle julekalendere faktisk. Altså ulandskalenderne der. Og sidder og bladrer dem igennem. Altså det, jeg tror, det er minderne og sådan nostalgien fra barnejulen, som gør mig julestemning.